Godmorgen derude, og tak fordi I følger med på Home Aalborgs Facebook-side. Jeg sidder på Vibevej 12 i Frydendal, og Frydendal er kendt for sin udsigt. Her har jeg en ejendom, der ligger på den rigtige side af vejen, det vil sige udsigten, den er i baghaven. Den har den her imponerende træterrasse på over 100 kvadratmeter, med den vildeste udsigt. Det er ganske enkelt fantastisk. Boligen den ligger her bagved, det er en murmestervilla fra 30'erne, den er 150 kvadratmeter, der er 60 kvadratmeter kælder. Der er også cirka 60 kvadratmeter carport og garage. Men det er helt klart her, der er virkelig mulighed for at udnytte noget liebhaveri i forhold til den her udsigt. Ejendommen kommer til salg på Home i Hasseris til 3,5 millioner. Du kan ikke udsøge den på home.dk endnu, men du er velkommen til at ringe til mig på 20 785 775 for aftale om fremvisning. God dag derude. Hej.